kostede tusindvis af flygtningeliv. Utallige flygtninge blev tvunget på dødstruende rejse over Middelhavet. Flygtninge og immigranter har i lang tid flygtet over de nordafrikanske landes grænse. Der sejler de over Middelhavet op til Europa og søger asyl der. Men først her på det seneste har man mærket en meget markant og meget voldsom udvikling. Jeg har Marie-Louise Larsen, vores korrespondent i Italien, og du har oplevet det helt på tæt hold, har du ikke? Jo, altså det er flygtninge fra Eritrea, Libyen, Mali, Sudan og Ghana, der rejser op igennem hele Afrika op til Libyens kyst, hvor de betaler menneskesmuglere flere tusind kroner for at få lov til at rejse i en meget faldefærdig båd med alt for mange mennesker. De tager ud på Middelhavet og mod Italiens kyst. Som resultat af ødelagte både, mangel på benzin og mængden af mennesker sker det tit, at bådene synker. Mange flygtninge omkommer, og kun få bliver samlet op af redningsbådene. Så hvordan skal vi forholde os til den her situation? Det har der været meget debat om. Eksempler på nogle af de meninger af EU, som synes, vi skal øge patruljering omkring Middelhavet. Italien, som har kritiseret EU for ikke at hjælpe meget med fordeling af de flygtninge, hvor det lykkedes ikke at komme derover. Tusind tak, Maurice. Til sidst har vi et interview med en af de flygtninge, som lige er kommet over grænsen. Her fortæller han om, hvordan det var. Af sikkerhedsmæssige årsager er han anonym, og vi har derfor bedt en af vores andre korrespondenter, som lige nu er i Italien, om at oversætte det. Her vil han nu læse op af historien. Ja, jeg er altså tolk, og jeg har blevet bedt om at tolke en af flygtningerne fra Libyen til Italien her til morges. Ups. Ja. Hans udtale lyder sådan her. Vi forlod landsbyen på grund af krig og forfølgelse. Alle mine venner døde dernede. Det var frygteligt. Jeg så lys forude, fordi jeg havde hørt folk, som vandrede op til Libyens kyst. Derfra sejlede de til Europa for en masse penge, de brugte. For så at få at leve et luksusliv i Europa, for der var alting godt. Jeg så ingen anden udvej. Vi tog alle familiens penge og rejste alle sted. Mig, min kone og mit barn. Vi havde kun lige penge nok til at komme ombord på båden. Da vi var ombord på båden, følte jeg for første gang håb. Men det skiftede hurtigt. Vejret blev dårligt, og tiden gik langsomt. Der var flere gange, hvor jeg troede, jeg skulle dø. Der var næsten intet mad, og vi var alle meget kolde. Der var meget lidt plads. Vi så skulder mod skulder. Vi kunne næsten ikke bevæge os. Der lugtede af bræk over det hele. Det var en forfærdelig følelse at være der. Og pludselig, da det alt gik dårligt, lige pludselig, vand strømmede ind fra siderne. Vores lille båd til at være omkring lidt over 100 mennesker, den her båd var til. Så strømmede der vand ind. Det gik ikke særlig hurtigt til at starte med, men ænsede ikke rigtigt. Vi prøvede hurtigt at tømme det med spanden, vandet, men det gik ikke så godt. Pludselig var det som om, at man fik den følelse af, at man bare skulle dø. Båden blev tungere og tungere, og der var nogen, der hoppede i vandet. Jeg gav ikke slip på min familie noget tidspunkt. Men pludselig kommer der et skib sejlende, og det tog os ombord, og vi blev reddet og sejler til Italien. Og her er jeg så nu på vej til at leve et luksusliv, men det bliver det nok ikke helt.